I det her afsnit skal vi bryde ind i en topsikret militærbase, og så vil jeg snakke om de spil, som jeg glæder mig mest til i år. Kig med her. Hej og velkommen tilbage til endnu mere Gitat. Jeg tror, det er sådan, jeg starter alle mine afsnit. Jeg er ret god til at have den her præcis samme stemme hver gang. Husk, at I kan følge mig på Instagram på Spadeskuret. Det står nede i beskrivelsen, hvor I også kan finde de andres navn. Instagram-navn. I den her mission, der skal jeg bryde ind i en topsikret facilitet. Hvad hedder det? Base. Base. Militærbase. Og så vil jeg snakke om nogle af de spil, som jeg glæder mig mest til overhovedet i år. Mange af dem er sådan lidt no-brainer. Efter min mening, altså sådan, selvfølgelig glæder jeg mig til det spil, men alligevel vil jeg snakke om det. Det skal lige nævnes, at det her afsnit optager jeg før den 27. januar, må det være. Ikke? Jo, i hvert fald, Grim Fandango er lige udkommet igen. Altså, det er lige blevet genudgivet for jer på PlayStation 4, PC og nok også Xbox. Det ved jeg ikke. Det er blevet genudgivet i hvert fald. Og det er det spil, jeg har glædet mig mest til overhovedet nogen, altså, jeg ved ikke siden hvornår, altså, helt seriøst. Hvis I har en PlayStation 4 eller en PC, eller whatever det udkommer på, god damn it, køb Grim Fandango. Jeg tror, det hedder Grim Fandango Remastered. Jeg håber, jeg kan lave noget med det på kanalen. Hvorfor skulle jeg ikke kunne det? Det bliver noget af det næste, jeg gør. Det er sådan noget, prøv at høre. Det er jeg nødt til at gøre. Det kan være, at GTA tager en pause på et tidspunkt. Jeg bare spiller Grim Fandango i stedet for. Jeg er ligeglad, jeg skal igennem det. Grim Fandango er, for jer, der ikke ved det, det er mit gamle favoritspil fra 98, tror jeg, eller sådan noget. Er det ikke det omkring? Det tror jeg. Et af de spil, jeg har spillet mest overhovedet, og det er fantastisk, og det er lige blevet genudgivet på PlayStation 4 og sådan noget. Når jeg optager det her, så er det ikke genudgivet. Det bliver genudgivet sådan i morgen eller i overmorgen eller sådan noget. Jeg glæder mig så meget. Altså, jeg glæder mig så meget til det. Nu har jeg godt nok altså fast arbejde og sådan noget ting, men jeg kommer til alligevel altså, at køre det igennem snart. Jeg glæder mig så meget. I forstår det slet ikke. Altså, det er sjovt, når jeg tænker tilbage på det, det blev annonceret der til E3 sidste år. Altså, den glæde, det var helt sindssygt. Altså, jeg kan slet ikke forklare, hvor glad jeg blev. Altså, jo, det har jeg forklaret før. Jeg begyndte at skrige. Jeg var bare sådan, jeg sad og råbte der, hvor jeg sad og så det. Jeg sad og så din biograf ind hos Nordisk Film. Jeg var bare sådan, jeg sad seriøst blandt en hel masse andre mennesker, journalister og alt muligt. Og så det jeg siger det der med, we're proud to announce that Grim Fandango is coming for. Jeg begyndte bare at råbe, bare sådan, det var så godt. Fuck man, det var fantastisk. Fordi det var sådan, det er den bedste spilnyhed, jeg nogensinde har hørt. Altså. På alle måder. Jeg kan ikke engang sige det på andre måder. Det var det bedste, jeg overhovedet kunne forvente. Altså, forestille mig. Sådan noget, man ikke tør tro på. Så ja, nu er vi forbi det. Får at skifte med kaffe ud med noget varm kaffe den her gang. Fordel. Så i hvert fald, Grim Fandango, selvfølgelig det spil, jeg glæder mig mest til overhovedet. Jeg tror ikke, jeg kan tage den indfra, kan jeg? Jo, det kan jeg godt. Men der er selvfølgelig også nogle andre spil, nogen som lidt flere kan være med på. Men i hvert fald, ja, Grim Fandango, goddamn. Jeg ved ikke, om alle vil kunne lide det nu om dagen, men Jesus, det er så godt. Altså, det er så fantastisk. Og I kan godt høre, altså igen, når jeg optager det her, så er det jo ikke udkommet. Altså, endnu. Kan jeg komme ind over her? Ja, det kan jeg godt. Så jeg glæder mig så meget. Nå, men hvad kommer der også? Der kommer selvfølgelig alle de her spil, som man bare skal spille. Altså, Batman Arkham Knight. Arkham Knight? Jo. Det er Rockstar. Nej, hvad hedder de? Rocksteady, der laver det. Altså, det er sådan, sidste gang var det ikke Rocksteady. Det bliver så godt. Jeg tror virkelig, det bliver det bedste Batman-spil nogensinde. Kan jeg gøre noget? Nej, det kan jeg ikke. Jeg tror helt sikkert, det bliver det bedste Batman-spil nogensinde, og det ser fantastisk godt ud. Altså, det er sådan, jeg har ikke lyst til at sige, at det ikke kan gå galt, men jeg har selv... Og det er jo fedt, det der. Det er fedt, at man får hele det her i first person. Det ser virkelig godt ud. Altså, det er bare sådan et spil. Det kommer bare til at fungere. Der er ikke så meget der. Hvordan svømmer jeg? Svømmer jeg lige nu? Nej, nu gør jeg. Sådan der. Det bliver bare helt vildt godt. Altså, det ser godt ud. Grafikken er fantastisk. Jeg tror, at gameplayet bliver lige øjet. Jeg tror, det bliver en stor, levende verden. Batmobilen ser insane ud. Altså, det bliver virkelig godt spil. Så er der også nogle spil som No Man's Sky, som er sådan
Jeg så også, der, jeg tror det er Game Trailers, der lavede sådan en, hvor det også sådan lidt, de kunne altså også godt floppe, men det er også fordi forventningerne er ekstremt høje til No Man's Sky allerede. Det er så stenet det her. Det her, det er stenet, at man skal gøre det her, man skal svejse det og give det op. Men i hvert fald No Man's Sky, det er sådan et, der med, som er det her, hvad skal jeg sige, jeg har lyst til at kalde det en rumsimulator. Nu har jeg ikke så meget lyd på, så jeg kan ikke høre den sige, den er tunk, kun svag. Nej, men det er sådan, hvor man ja, har et rumskib, og så kan man sådan set bare flyve rundt til alle mulige planeter i sådan en kæmpe verden. Og det skulle være sådan, jeg ved ikke om det er jo, sådan randomly generated planeter. Og forløbet det, de har vist fra det, ser virkelig godt ud. Sådan stilen er også virkelig fed. Og, ja, det kunne blive et awesome spil, No Man's Sky. Men det kunne også være, at forventningerne bare er for høje. Altså ærligt talt. Fordi forventningerne er meget høje hos mange, tror jeg. Fordi det var sådan en, man så det komme, og jeg tror i princippet, det er et indie-spil. Så hvad er der ellers, nu synes jeg mig om? Ja, der er nogen, hvor jeg er sådan lidt tilbageholdende. Så jeg har faktisk en liste. Det kan jeg lige tjekke om lidt. Når man begynder at pille det ud, så kan jeg lige tjekke listen. Fordi jeg lavede sådan en lille liste før. Jeg glemmer altid at spille nemlig. Og igen, nu har jeg brugt godt stykke tid på at tale om det, jeg glæder mest af, som er Grim Fandango, jo. Som I kan prøve at tænke på, jeg sidder lige nu og glæder mig til det. Når I hører det her, så kan I købe det. Så kan I købe Grim Fandango, hvis I altså har en PC eller PlayStation 4. Eller jeg ved ikke, om det udkom på andre formater også, det kan jeg ikke huske. Okay, nu tjekker jeg lige min liste. Jeg er misundelig på jer. Okay, jo, så er der selvfølgelig, jo, Uncharted. Altså Uncharted 4 til PlayStation 4. Jeg må ærligt sige, at jeg synes ikke, at den video, de viste fra, det så helt vildt flot ud. Altså, det så godt ud. Ja, ja. Der er noget galt her med. Det er sjovt. Nu er kontrollen lavet om. Det er som om, det er en fejl, faktisk. Fordi nu bevæger jeg mig anderledes her, end da jeg svømmede før. Det er lidt underligt fejl, men nå, det er også lige meget. Men jeg tror, at Uncharted bliver godt. Men forløbet, det de har vist fra det, det er sådan lidt... Men jeg elsker Uncharted. Altså, Uncharted 2 er det mine favoritspil. Det er helt vildt godt. Etteren var sådan... Det var okay. Og toeren, det nailede bare hele den her stil, og verden var fantastisk flot og sådan noget. Træerne er også fint nok, men slet ikke så godt som toeren, efter min mening. Hvilket er underligt at sige, fordi træerne er stadig virkelig godt spil. Virkelig godt spil. Men toeren var bare så sindssygt godt. Altså, wow. Virkelig. Togbanen i toeren. Helt insane, hvor godt lavet det er. Altså, det holder stadig 100%. Det kunne være nice, hvis de lavede sådan en Uncharted Collection faktisk til... Til PS4. Det vil være mega fedt. Og det håber jeg, det laver. Bare 1, 2 og 3 i sådan en samlet pakke. Så man bare kan... Altså bare så man kan spille det. Åh, kunne jeg tage den her vej? Hvorfor kan jeg? Okay. Vi prøver. Sådan der. Det kunne være virkelig, virkelig cool. Det håber jeg, de gør engang. Ellers så støver man bare sin PlayStation 3 af. Hver dag. Uncharted, hvad var det ellers, så skrev? Jeg har allerede glemt, jeg sad lige og læste det her. Men Uncharted 4, jeg er sikker på, det bliver super, super godt. Wow. Det her, det tager alt for lang tid. Hvordan dykker jeg op ad? Næh, vi gør sådan her. Sådan der. Rip. Jeg tror faktisk, at jeg skal bruge min stun gun nu. Hvis jeg har den. Det kan ikke huske, om jeg har købt. Nå, hvad var det? Jo, nu kom en tanke om en. Jo, så er der... Mortal Kombat. Jeg elsker Mortal Kombat. Virkelig, virkelig fede spil, jeg elsker igen. Nu har jeg sidste afsnit snakket om sådan med blodige ting, og så jeg har en anden svaghed på sådan noget. Men jeg synes, det ser virkelig, virkelig godt ud. Altså, Branden, eller? Ja, og det er den, han bruger som standard. Mortal Kombat tror jeg bliver rigtig, rigtig fedt. Er det Mortal Kombat X, eller det hedder? Zap. Sådan der. And he's down. Wow, se, nu lavede den det der igen. No, det var ikke det, var der meningen. hvordan er det her? Hvad fanden sker der? Hvorfor plantede han den der? Det gav ikke nogen mening. Nå, okay, nu skal jeg passe på med at trykke. Jeg tror, det er venstre tast eller sådan noget, som er eksplodere. Jeg kan måske også bare lige gøre om lidt. And you're down. Hvor mange skud har jeg til den her? Nå, det er bare sådan en... Nå, fedt. Det vidste jeg egentlig ikke. Det ser ud som om en recharger, på en måde.
Nu kan jeg nu det. Ja, selvfølgelig kan jeg det. Men selvfølgelig mener jeg måske. Incapacitate the lab workers. Get down. Og så skyder han sig selv. Eller var det et tilfælde? Ej, jeg må se at bruge den her lidt mere. Den er sjov. Stun gun. Ups, sådan der. Nu er spørgsmålet, om jeg kan tage dem her. Fordi nu kommer der security. Men spørgsmålet, om jeg faktisk kan tage dem med stun gun. Så skal jeg måske tage den der bagerst først, tænker jeg. Hvad? Hvad var det? Hvorfor faldt han om? Var der en af de andre, der skød ham, eller hvad? Det så virkelig underligt ud, det der. Sådan, åh, min partner foran mig faldt. Åh, så er jeg også nødt til at lægge mig ned. Nå ja, hvad det? Hvad fanden var jeg sagde? Nå ja, Mortal Kombat bliver mega fedt. Det ser helt vildt godt ud, og grafisk, og interessant og nye. Altså, folk, man kan spille. Så det ser rigtig cool ud. Så er der, og så er der... Igen, no-brainer, at man ikke, altså, at man glæder sig til det. Witcher. Altså, Witcher ser helt vildt godt ud. Hvad skal jeg? Nå, ja, nu kommer han der. Witcher 3 ser sindssygt godt ud. Jeg har ikke rigtig spillet de første. Jeg har spillet 2'eren lidt, men så var det pludselig uoverkommeligt, synes jeg. Fordi det var så stort. Men 3'eren ser sindssygt godt ud. Zap. Og zap. Sådan der. Nu er det. Nu skal vi se at skyde lidt. Næste og sidste i den her omgang, det bliver den, der hedder Pac-Man. Der kommer til at gå lang tid. Altså, det er en lang mission. Fordi man skal køre mega langt i starten og sådan noget, så kommer jeg sidde og snakke imens. Og det har jeg godt kunne bruge noget input for jer. Så husk at skrive kommentarerne, hvad jeg skal snakke om. Nu tror jeg faktisk, at vi skal til at skyde lidt. Sådan rigtigt. Og jeg tror, jeg bruger den her. Nu er spændende at se, om den laver det der fuck up igen. Med, ja. Kom så. Kom her. Kom her. Du er der stadig, jeg ved det godt. I det mindste har jeg armor den her gang. Modsætning til sidste gang. Skal vi prøve at lave noget sjovt her? Vi tager den her i stedet for. Så har vi noget. Stunigan! Hvis der er nogen, der har lignende problemer, så må jeg så gerne lige skrive det, fordi jeg forstår ikke, hvorfor den her... Det er altså ikke fordi mine fingre, der hopper fra knap til knap. Den skifter altså bare. Og jeg tror, det er på grund af, at den vibrerer, eller en eller anden kombination, jeg laver, hvor jeg skifter lidt hurtigt, eller sådan noget. Det er bare pisse irriterende, at den gør det. Altså, jeg synes hele tiden, jeg skifter til forkerte våben, når jeg virkelig ikke har lyst til det. Stod der ikke en der? Er det kantarm? Ja, det var det. Nu er han død. Goodbye. Hey, halløj. Kaster han sig... Prøvede han at kaste sig i... Er du død? Jeg tror, han er død. Jeg tror, han er død. Hvor han? Åh ja, aber. Jeg tror også, de er døde. Der er masser af skud. Det var nok ikke det rigtige sted at arbejde det der for dig. Halløj. Hej. Stakkels abe, som jeg lige dræbte. Jeg skal også prøve, at vi kan også prøve på den her. Den også. Packer punch. Jeg vil gerne bruge de her våben, der sådan... Hvad? Der har sådan lidt kraft bag. Lad os se. Kommer det ikke? Jo. Vi kan også bruge noget... Den her. Boom! Godt arbejde, Thomas. Der døde han i hvert fald. Hey. Splat. Hvis I ikke har set det allerede, så i nogle tidligere afsnit forklarer jeg, hvordan man får Railgun. Og det er vist stadig kun på PS4 og Xbox One, og så vist også nok kun, hvis man har spillet nogle af de tidligere versioner, tror jeg. Se, nu skifter den bare rundt. Sucks balls, det her, mand. Fatter det ikke? Også lige meget. Nå. Nu, jeg tror ikke, vi skal skyde så meget mere alligevel nu. Jeg tror, det bare er... Eller skal vi? Det kan jeg ikke huske nu.
Kommer der noget? Nå. Jeg ved, at vi skal flyve lidt i helikopter nu. Hvad snakkede jeg om i det her afsnit? Jeg var spil, jeg glædede mig til. Jeg tror, jeg har været inde på de fleste af dem, som I kan høre, så Grim Fandango sådan helt op på min liste over ting. Men husk at skrive ned i kommentarerne, hvad I synes. Hvad I glæder jer mest til i år at spille. Der er også sådan lidt forskelligt, men det også... Det her, det bliver sgu... Der er ikke så meget der. Det bliver third person. Jeg ved godt, at det ikke kun er... Jeg prøver at sige first person, men der er så visse ting, der er sjovere. Jeg kunne godt lide jer, der gik i kødet på mig der med, hey, du spiller ikke missionen i first person, der hvor så kunne jeg hurtigt se, hvem der var, der ikke havde set hele videoen. Fordi jeg selv lagde mærke til det. Det var lidt skægt. Der var også en, der undskyldte for det efter. Det var lidt wonky. Der var også nogen, der prøvede at slette deres kommentarer. men jeg kan godt se dem alligevel. Så det er det, når I først har skrevet noget, så står det der altså. Så kan jeg godt se det. Vi får også mails om sådan noget, kommentarer, der kommer ind. Skal jeg ikke? Nu skifter jeg radiokanal. Jeg er easy. Sådan der. Der var den. Han er en douchebag, ham der. Men så prøv ikke lige at kigge med. Nu kommer jeg lidt fra det. For et par afsnit siden. Jeg overvejede selvfølgelig, det kunne være mega sjovt at lave noget med Grim Fandango. Jeg er ikke sikker på, at I ville gide at se det, men jeg kommer til at spille det alligevel. Og så har jeg lige fået anskaffet mig Shadow of Mordor til PS3. Nej, PS4 hedder det selvfølgelig. Hvilket er lidt funky, fordi jeg anmeldte spillet på PC, fordi det var det, vi fik det til. Eller jeg købte det til, hedder det faktisk. Jeg tror faktisk, jeg købte det bare dengang. Men så har jeg efter sådan tænkt sådan lidt, jeg kunne egentlig godt tænke mig bare at sidde og spille det på min PlayStation 4. Så jeg købte det brugt til PS4. Og jeg er kun sådan lige gået i gang med det. Så spørgsmålet er, om I gider at se det? Så skriv lige, hvis I har lyst til at se noget Shadow of Mordor. Jeg kan slet ikke love, at jeg laver det. Men det er alligevel noget, jeg nok kommer til at sidde og spille, så det kunne da være sikkert meget hyggeligt. Det er virkelig godt spil, forresten. Det er også det, nu er sådan lidt, så skal jeg igennem alle... Altså, det er sgu ikke helt nemt, Shadow of Mordor, synes jeg. Ærligt talt. Det kan også være, fordi jeg bare kastede mig ud i tingene for hurtigt. Men jeg havde fandme et par gange, hvor jeg var blevet meget frustreret. Men det er også det gode ved Shadow of Mordor. Det handler om forberedelse. Det handler sgu om at gøre de rigtige ting og sådan noget. Og der var nogle ret fede ting der. Så jeg glæder mig også til at komme i gang igen og se, om det er sådan nogle helt nye oplevelser, jeg har. Jeg fik jo sådan en grudge til et par personer, men de er jo nok ikke med den her gang, kan man sige. Så ja, skriv, hvis I vil se det. Gud, skal jeg få den til at lande på den der? Eller skal jeg? Ej, det plejer ikke at være så svært. Det ville være svært, hvis du var first person. Sådan der. Kom så. Jeg tror faktisk godt, man kan droppe den ned for sådan ret højt. Jeg skal bare lige... Den giver mig en prompt, så snart jeg må. Som er... Nu. Sådan der. Så tak for at kigge med. Jeg er ved at være færdig, tror jeg. Ikke? Sådan der. Og som sagt, næste afsnit spiller vi den mission, der hedder Pac-Man. Det bliver den sidste video i den her omgang. Sådan der. Og så husk at skrive, hvad jeg skal snakke om i de kommende afsnit. Giv et like, hvis I kan lide GTA. Alle de der ting der. Jeg ved ikke helt, hvad jeg snakker om i næste afsnit. Det finder vi ud af. Det kan lige overveje. Også lige et langt afsnit. Husk forresten at se det afsnit, hvor Jan og Jørgen, de bokser. Natalie er faktisk også med i kort. Hun bliver også bare kastet i gulvet af vores ven Martin, der underviser dem. Husk at se den. Det er nok noget tid siden, når den her video udkommer. Men det er rigtig, rigtig cool video. Den er lige kommet op, når jeg sidder optaget af. Så jeg håber, I kan lide sådan noget. Det er rigtig, rigtig skægt. Jeg var desværre ikke med selv, men det er en cool video alligevel. Og det lyder mega douchey. Og jeg er ikke med i videoen, men den er okay alligevel. Fuck, man. Ham der idioten Thomas der. Hvad kan jeg finde på at snakke om næsten også? Gyserfilm. Kommende spil. Nå. Ved du hvad? Det finder jeg ud af til næste afsnit. Jeg snakker meget om film og sådan noget. Hvad skal vi snakke om? Jeg er på kunstnerskolen. Godt være, vi snakker om et eller andet med noget kreativt, halløj. Sådan. Tegninger. Jeg ved det ikke. Jeg finder ud af det. Lad os se.
cool, comfortable. Jeg kan ikke engang huske, hvornår det her foregår i spillet, sådan, i forhold til handlingen. Jeg kan godt huske det, men jeg kan ikke huske... Nå, det er rigtigt... Ja, nu fulgte jeg jo ikke rigtig med. Hvad? Nå, ja, det havde helt glemt den her del. Ja, det er rigtigt. Vi skal aflevere en person tilbage. Er det ikke nu? Åh, det er mere godt. I kan lige høre, hvad... Nej, okay. Åh, de afleverer... Ja, jeg ved godt, jeg hoppede rundt i det. Men det er fordi, man har... bortført en, som man nu aldrig vil være tilbage. Jeg tror faktisk, at vi har taget de missioner i et tidligere afsnit, så det er okay det med det her. Min kaffe er blevet kold igen. God damn it, man. Altså, jeg ved godt, det er noget tid siden, jeg har set mig sidde med min kaffe, men jeg er lige irriteret. Jeg laver seriøst en ny kop kaffe næsten til hvert afsnit. Det sucks. Plus, men i det meste er blevet mere vågen end sidst. Nu er jeg bare lidt tør for ting at snakke om. Ved I hvad? Det må blive den ultimative teaser, sådan har Thomas fundet på noget at snakke om til næste afsnit? Pas. Det finder vi ud af. Det bliver også spændende for mig. Ellers bliver det sådan, ellers bliver næste afsnit, fordi man skal køre rigtig meget rundt i næste afsnit. Så bliver det sådan meget langt og akavet afsnit. Det kan godt være, det bliver det. Så kan jeg kalde det lange og akavet afsnit. Så ved I det, hvis det er. Så. Og, whack, vi er ved at være der. Jeg kan ikke huske, hvad jeg bedte om i alle de her videoer, men jeg er sikker på, at jeg styrer på, hvad I skal. Sådan der. No. Stay. Det er så weird, det her. De har sådan en underlig romance på en måde. Det der er virkelig nogle virkelig underlige undertoner i det her spil. Jeg så sådan en hel sådan, artikel om, at Trevor måske sådan er homoseksuel eller sådan noget. Det var sådan, vent hvad? Men der var sådan nogle ret solide argumenter for sådan noget. Altså, der er sådan nogle virkelig underlige undertoner i sådan hele spillet. Åh. Så missionen overstået. Yes, vi ses næste afsnit, og så finder vi ud af, om jeg kan finde på noget at snakke om. Vi ses.